Velkommen til. Og vi skal nu se på, hvad er familien karakteriseret ved i det senmoderne samfund. Og homegates, det er individualisering. Familien i det senmoderne samfund er præget af individualisering. Nu hører man individualisering hele tiden, når man taler om det senmoderne. Men det betyder helt konkret, at familien regnes for en ramme, hvor det enkelte individ kan udfolde sig selv og være sig selv. Der er sådan set ikke en uoverensstemmelse for den enkelte person i at være del af et fællesskab, at være del af det, hvor man tilpasser sig hinanden i et fællesskab, og så stadigvæk være sig selv. Så at være en del af en familie betyder altså ikke, at man ikke kan være sig selv, men man satser på, at familien er en måde, man kan realisere sig selv. Altså for mange er den ultimative drøm jo at finde en mand eller finde en kone og få en familie og få børn, fordi at man regner, ja, så kan man stå og bage og lave kager og tage ferie sammen, og så man bliver ikke ensom, når man bliver gammel. Så familien regnes altså for en del af ens individuelle plan, ens individuelle realisering. Det betyder, at familien er en individualiseringsramme, et sted, hvor man kan udfolde sig og være sig selv. Og det tager man også hensyn til i den moderne familie. Og det kommer så til det andet punkt, for at det kan lade sig gøre, så siger man, at den senmoderne familie er kontraktbaseret. Det vil sige, at alle dem i familien, de har nogle drømme, håb og visioner for den her familie. Og hvis vi tager de voksne mennesker, altså dem, der eksempelvis er gift og har to børn, jamen de har jo sådan en drøm om et familieliv, der er trygt og godt, og hvor man kan få omsorg, og hvor man kan slappe af og stene og hygge sig. Det kunne eksempelvis være en vision for familien, ikke? Og man mener, når man indgår det her parforhold, og man bliver gift og så videre, jamen så mener den manden og så mener konen, at det er baggrunden for, at vi er gået ind i det her samarbejde, som familie er. Hvis det, man så har håbet på, at familien ikke er, lige pludselig ikke gælder længere, så ser man det som brud på en kontrakt. Altså, jeg blev gift med dig, fordi at du skulle støtte mig i modgang og medgang, og du skulle være et rart, trygt sted at være. Og nu er det ikke længere. Du er altid på arbejde, og du er skide kold og kom hjem. Så jeg kan med rimelighed sige, at du har ikke opfyldt din del af kontrakten. Så siger man selvfølgelig ikke, at det er en helt specifik kontrakt, som er skrevet ned og så videre, men det er sådan en underforstået kontrakt, ikke? Og så siger man så, ja, så kan det også være lige meget, jeg vil skilles. Og så den er altså baseret på, at man kan give hinanden, og man har nogle forventninger til hinanden i den her, eller så bryder man med hinanden, ikke? Altså det er jo også børn, der ikke gider at se deres forældre længere, fordi de synes ikke, at de kan finde ud af at være forældre på den rigtige måde. Og så synes børnene ikke, at de har opfyldt forældrekontrakten og levet op til det der at være forældre, og så siger de, adios, ikke, jeg har ikke nogen forældre, det har jeg, men jeg gider ikke have noget med dem at gøre, fordi de er padder eller rigtig dårlige forældre. For at den her kontraktfamilie, individualiseret kontraktfamilie, kan hænge sammen, så er der behov for regler. Så selvom man tit synes, at regler er sådan noget, og det var enormt undertrykkende, så er der faktisk rigtig mange regler i den senmoderne familie, fordi alle har nogle ønsker, de ønsker opfyldt, og man skal i høj grad tage rigtig meget hensyn til hinanden, ikke? Så hvis far og mor og børn osv. skal få passet deres fritidsjob og deres job og karriere og også en træning til Mars og alt muligt, alle de her specielle projekter, jamen så skal der være nogle regler, hvor det er aftalt, hvordan kan vi det her få det her til at fungere, hvem laver aftensmad, hvornår, hvem vasker op. Det er fordi de her roller er ikke givet på forhånd. Det er ikke sådan, jamen moren er selvfølgelig den, der vasker op og køber ind og hende børn og laver aftensmad, og far er den, der sørger for at hente en løn. Nej, sådan er det jo ikke længere, ikke? Altså alle har sådan set kan vælge forskellige roller i den her familie, og det skal altså aftales. Og der skal laves nogle regler for, at alle kan holde ud og være i familien.
det familien er også for at få det hele til at køre, hvor far og mor ofte er ude på arbejdsmarkedet, det er, at familien er i høj grad systemafhængig. Og hvad betyder det? Ja, men det betyder, at vi familien er afhængige af, at der er pasning, at der er hospitaler, at børnene kan blive passet hjemme i i institution, det vil sige vuggestue, eller børnehave, eller SFO, eller skole, så de voksne de kan begge to tage på arbejde og arbejde der. Så hvad hedder det nu, familien i høj grad afhængig af, at der er noget uden for familien, der rent faktisk fungerer, fordi det er simpelthen med til at holde familien samlet, og med til at sikre, at familien kan realisere alle de håb og drømme, de har, også uden for familien. Ikke? Så er den her familie rent faktisk afhængig af, at der er en masse uden for familien, der klarer en masse praktiske ting. Og til det hører også, at i det senmoderne samfund, der er en høj grad af, hvad man kalder uddelegeret omsorg, og det lyder ret brutalt. Det er det måske også, det ved jeg ikke. Men det er, at det her at passe og pleje og føre omsorg for børn, ens forældre, det har man sådan set lagt ud til det offentlige eller det private. Så omsorg, det er at trøste børn og opdrage børn og oplære børn, passe og pleje ældre, det har man lagt ud til offentlige institutioner, hvor der er medarbejdere, der er uddannet i den her branche, og de får penge så for at tage sig af børnene, og de får penge for at tage sig af de ældre. Så omsorgen sådan set er i høj grad lagt ud til de offentlige institutioner. Det er også det, man kalder udlejning af sociale relationer. Så det var sådan lige en kort karakteristik af den senmoderne familie. Det var langt. 7 minutter. Jeg undskylder, men håber, det giver en del mere mening.